Boom. Vi venter lige 2 sekunder med at gå helt live her, med at åbne. Få lige nogen ind her. Bum, bum. Nå, men jeg starter stille og roligt. Velkommen til. Det er André fra basketkort.dk. Jeg har fået til jer, der har set den første video. Det er det video 2 ud af 2. til jer, der har fulgt med. Jeg har fået en kæmpe kasse hjem med 14 kilo kort. Jeg har tømt fra min Ship My Cards konto. Og der er alt fra... Der er primært af LeBron James, Kobe Bryant, hele Lonzo Ball. Så er der de her mystery boxes, som jeg også skal prøve at åbne. Åbner det ikke i dag. Nu starter vi med at kigge i min kuffert, jeg har købt fra Ship My Cards også. Det her er sådan en, det er overhovedet ikke noget reklame, skal lige siges. Men jeg har set de her XL-kufferter i Ship My Cards, og jeg tænkte, jeg skulle prøve det. De ligger til, jeg tror det, hvad er det, 800-900 kroner på sådan en kuffert, uden fragt. Det skulle lige prøves. Der er noget låsværk hernede. Den virker ikke, altså, så stor tyverisikring er det heller ikke. Men lad os prøve at se, stille og roligt, hvad jeg har fået hjem. Ship My Cards har som sagt valgt at sende alle mine kort, jeg havde i min konto, i den her. Og det giver jo god mening, i stedet for at sende i papkasser. Bum bum. Men lad os starte stille og roligt, hvad jeg har fået hjem. Jeg har købt nogle flere almindelige tall dividers, som vi kender derude. I det der hårde plastik. Jeg kan lige tage dem. Jeg fjerner lige dem til at starte med. Der er nogle stykker. Umiddelbart virker det som en rigtig fed kuffert. Så... Jeg tror sgu godt, man kan anbefale. Lad os prøve at kigge. Jeg ved ikke helt, hvad vi skal starte med. Jeg tror, hvis vi starter med den her side. Jeg har købt et kæmpe parti med LeBron James. Hjem. Primært med henblik på i min egen samling. For fanden, der tabte jeg kameraet. I min egen samling, og de skal modnes lidt der, var jeg ved at sige. Ikke? Så prøver lige her. Bum. Kører lige 2 sekunder. Bum, bum, bum. Sådan der. Yes, vi kører. Masser af LeBron James. Lad os prøve at se. Jeg tror faktisk, det er det samme hele vejen. Vi starter lige. LeBron James, PSA 10. Jeg fik en god deal med en masse 10'er her. Skal vi se. Jeg tror faktisk, bum, bum. Det er 10'er. Og jeg dækker ikke... serienummer, alt det der, det jeg skulle lige lade med. To der. Smider dem lige til side. Jeg blev spurgt tidligere i dag, om det er noget, der bliver solgt. Jeg tror, nogle af dem, de ryger til salg i noget auktionværk, men ellers er planen primært at gemme dem i min egen samling. LeBron James igen. Vi kører lige videre. Kom der noget andet her. LeBron. Stephen Curry. En 9'er. Pulsar. Kører videre. Hvis der er nogle spørgsmål derude, så må I bare sige til. Bum. Der er 2 LeBron igen. PSA 10. Og så lige det der baggrundsmusik, det vil ikke være dårligt her. Vi kører videre. Jeg tror, der er cirka 14 kilo kort i det hele. Selvfølgelig vejer kassen også let, men vi kører videre. 2 PSA 10 igen. Så jeg skal nok prøve at gøre det lidt hurtigt med de her. Nu har vi snart set dem, hvad ved jeg sige. 2 10'er. Du er op til. Og det er fedt, at I gider at kigge med derude. Det er jeg sat med glæde mig til den her pakke.
Den har hængt 2-3 dage i Tyskland, fordi i Tyskland i FedEx dernede åbenbart, der har man valgt at strejke, ifølge FedEx Danmark, så den har været lidt undervejs. Normalt plejer det kun tage en 4-5-6 dage. Det her det har taget, hvad var det, 11-12 dage, tror jeg. PSA 10 igen. Uppe. Og hvis jeg fulgte med i den første video, jeg fik også en masse Funko-figurer hjem. Det er selvfølgelig også lidt med henblik på, at noget af det skal sælges, men primært det meste skal til gemmesamlingen, hvad ved jeg at sige. Det er ikke fordi forhånden er glad for det, at man har så meget, men sådan er det. En 10'er igen. Kør videre. Bum. Og alle kort her. Altså alle graded, de ryger selvfølgelig i nye slabs, hvad hedder det, nye sleeves, nye bags. Kør videre. Bum. PSA 10. Sådan der. Det kan godt virke lidt vildt, men det er simpelthen, man kan lige godt gå all in, hvad jeg vil sige. 10'er igen. Jeg skal nok, der kommer nogle andre LeBron om lidt, som vi skal kigge lidt nærmere på. Også nogle, der er lidt federe end dem her, hvis jeg skal være ærlig. LeBron. Boom. Og Mark der udskriver, at det er rent porno at se med. det er fedt. Eller hvad? Ja. Det er sgu meget sejt. Nye sleeves, bags på dem her. På alle tierne. Eller alle kortene generelt. Og alle kort, der kommer i toploader, de ryger direkte i ny sleeve, ny toploader og teamback herhjemme. Totalt nørdet, men sådan er det. Vi kører. Så er vi ved at være igennem første række. Whoop. PSA 10. Det er klart, hvis der er nogen, der er interesseret derude, så må I sige til i dem her. Så. Men ellers tænker jeg, at der ryger nok en 3-4 stykker til salg måske. Jeg ved det ikke endnu. Sådan der. Fedt. Jeg lægger dem lige til side, så kan vi lige lave noget recap bagefter. Nu går vi igennem med... Undskyld. Bum. Her. Det fik jeg ikke vist i video 1. Ej, det var ikke noget vildt, undskyld. Det var nok også derfor, jeg ikke skulle vise det. En musikpark. Cello. Der er ikke noget vildt i det. Den ryger herover. Vi kører videre. Nu kommer der noget creme de la creme, ud at sige. Lidt mere lækkert. Vi tager sgu alle slapsene først. Ja, det gør vi. LeBron igen. En 10'er. Yes. Og jeg kan lige tease den lidt til jer, der kigger med her. Der er noget lækkert supernova, der bliver vist lige om lidt. LeBron igen. Yes. Christian spørger, om jeg fik mængde rabat. Det kan man godt sige. Jeg gjorde lidt. Her kommer den første Kobe. Hvis jeg ikke tager meget fejl, er det ikke second gear? Ellers må jeg lige rette mig derude om det andet år. PSA 8. Jeg kan lige tjekke ned. Mega lækker kort, hvis du spørger mig. Selvfølgelig er det ikke lige så dyrt som hvad er det første gear, men Topps Chrome for 97. Vi kører videre. Der er flere af dem. Og vi kører lige, vi tager det i rækkefølge. Christian Eriksen, PSA 10. I Prism. Jeg håber, I kan se det derude. Christian Eriksen. Jeg fik købt lidt fodboldkort hjem, fordi jeg tænkte, hvorfor ikke? Kører vi. Der sidder noget. Det sidder sammen. Det er en dobbelt en. Og til jer, der kan lide Kobe derude, der kommer noget fino her. Skal vi se. Sådan der. Tager lige den første. Første. Kobe. En Beckett. En 8,5. Det er ikke den bedste kvæl. Det er ikke det bedste lys, det her. Og visning. Kobe i Topps Chrome.
Og her er der en til. En 8. PSA 8. Topps Chrome. Med Kobe Bryant. Boom. Kommer der mere. Så gør det. Du har 3 Kobe. Indtil videre. Kører vi noget her. Pitch Black med LeBron James i 8-5. I noget. Og den er nummereret, så jeg der kan se det derude. 06 ud af 35. 06 ud af 35. Rigtig fedt blad. Fedt kort her. LeBron James. Vi kører videre. Kommer der noget dobbelt op her? Det er både godt og ondt. Undskyld. Vi tager lige toploadersen her bagefter. Kommer der en 9'er med LeBron James igen. Beckett. MVP. Fedt kort. Og ja, der er også Jordan, der er lige glemt. Der er de her Jordan fra BCCG. Ikke noget vildt high-end, men 10. Der er også en her. Jeg skal ikke gøre så meget af de her Jordan her. 10. 10'er. Det er for de der Legacy Collection. Jeg tror, der er det ikke 70-100 forskellige kort i den serie, hvis jeg ikke tager fejl. Og en 10'er igen. Jeg synes bare, de er meget fede med lidt guld på. Og der er en dobbelt en her. Whoop. 10'er. 10'er. En 10'er igen. Legacy. 10'er. Boom. Vi kører videre. Jordan. 10. 10'er. Gold. Og så har vi en LeBron. Nej, ikke LeBron. Undskyld. Kobe, selvfølgelig. Fra SGC. En Topps Chrome fra 1997. En 8 har den fået. Igen fra second year, hvis jeg ikke tager fejl. Og igen, I må rette mig derude, hvis jeg tager fejl. Whoop, Topps Chrome. Så var der 4 Kobe. Vi kører videre. Der var en 5. Det er en gang. Og et Topps Chrome igen. Kobe. En 7'er fra SGC. En 7'er. Bum. Den 5. Og tak, Christian. God fod. Yes. Anden år. Jeg mente det nok. Så kører vi videre. Jeg tror ikke, der er flere Kobe Bryant her. Det var 5. Vi kører lige slapsen videre, og så tager vi alle de her toploaders der. Der er noget creme de la creme blandt os. Så tager vi din første her. Hvad er det? Crown Royale. LeBron James. Mega fedt kort. En mint 9'er. Helt pjattet med de der crown der. Som man siger. Sidder det løst indeni? Nej, det sidder fast. LeBron James. Crown. Fedt. Og den er, hvad er det? Den er lille. Kør videre. Og en 10'er. LeBron James. Revolution. Det er sådan noget shining noget her. Fedt kort også. 10'er. PSA 10. PSA 10. Kør videre. Der er en dobbelt igen her. LeBron James, en 10'er, den med, til jer, der startede med at følge med, der kom en 30 plus af dem her forbi i 10'er. Så
Der ryger nok lidt til salg. Ikke alle sammen, men det er primært med henblik på at gemme. Har vi en Revolution igen. Nier. LeBron James. Ja, yep. Fint. Vi kan videre. Skal vi lige tage et sidste slap, så. Wow. Og her har vi en LeBron. En Green Prism i en 9'er. Ikke noget vildt. Men hvad fanden. Kør videre her. 10'er. Revolution. Det vil sige så... Hvad var der så? Så var der to. To 10'er og en 9'er i Revolution. LeBron James. Fedt kort. Yes. Det er fedt, I gider at kigge med derude, fordi der er sgu lidt endnu, må jeg sige. Ved at sige, ja. Alt det her tape, jeg ved ikke. Jeg tænker, det er Get My Cards, der gør alt det der, for at pakke det korrekt. Undskyld. Nå, vi skåler lige til den tør hals. Så, det er fedt, I gider at kigge med sådan påskeferieagtigt her. Verusion. I 9 igen. Nu har vi set 4 af nu. 3-4 af. Videre. Her kommer en ny. Giannis. Og så det der famøse efternavn, jeg ikke skal gøre mig klog på. En 10'er. PSA 10. Reactive Blue. Dem samler jeg også lidt på. Han er sgu også brød nu. Reactive Blue. Fedt kort alligevel. Yes. Ja, nu er vi... Du har alle slapsene. Og lad os gå igennem. Der er masser af bundles med masser af akkordi toploaders. Lad os gå det igennem, stille og roligt. Lad os starte her. Vi starter her. Nu teasede jeg den før. Her starter vi den første. Recon, LeBron James. Hvis der er nogle kort, I gerne vil se nærmere på, eller et eller andet, så må I sige til derude. LeBron. Jeg stiller dem her på siden af. Sådan der. Og hvis vi lige skal tage den her. Den er faktisk, jeg synes den er okay fed, den her kasse. Eller flight case. Der er faktisk plads til... Der er plads til toploaders i teambag, når man stiller den ned her. Så det er faktisk super fint. Nå, lad os gå videre. Det kan være, at vi laver en lille test på, eller guide med kassen her. Her. Så en af gangen. Will to win. LeBron James. Det var her stadig. Her. Winner stays. Med Obitubian. Ikke noget vildt. Og så kommer den. Den er fandme glæder mig til. En supernova med LeBron James. Og... Den er nummereret 11 ud af 25. Skal vi lige tjekke ned. 11 ud af 25. En supernova. Den er super sprød, og jeg købte den lidt med henblik på at skulle sende den ind til noget grading ting. PSA selvfølgelig. Så hjørnerne kan godt være lidt... Og de er rundet af. Det er fint. Fedt kort. Virkelig fedt kort. Altså, virkelig. Nå, vi kører. Kører videre. Så kører vi videre. Det er primært LeBron James og en okay lille stor samling af noget Christian Eriksen også, som jeg er begyndt på. Fodbold selvfølgelig. Kører videre. LeBron James. Jeg tænker ikke, jeg behøver at præsentere dem så meget. Jeg viser fronten af dem, og så er det det. Undskyld. Bang, LeBron James. Og de der Jam Masters, LeBron. Der er noget Select, LeBron. Og Vanity Plate, som vi alle sammen kender. LeBron James. Og her kommer der noget... Skal vi lige vente med det fodbold der? Venter lige med fodbolden. Fordi der er noget lækkert nummereret fodbold også. Så her kommer der
LeBron James. Bum, den er ikke nummereret. En Obsidian, eller hvad den hedder. Sealed. Fedt kort. Vi går videre. Og det er der. Yes. Det kører. LeBron James, Finals MVP. LeBron i Prism. Og Devonte Graham. Den er nummereret 9 ud af 10. Devonte. Vonte. Det kører vi lige, kører vi også højere. Sorterer dem bagefter. Siku, kan jeg ikke udtale. Auto. Boom. LeBron James i Optic. Cleveland Cavaliers. Vi kører. Og LeBron. Studio. Og Kemba Walker. Brilliance. Yes. Kører videre. LeBron James. Studio. Ja, som I kan se, jeg er lidt LeBron James-fan her. Og noget Optic igen med LeBron. Optic. Der er lidt dubletter her. Bum. Optic. Okay, vi kører kun Optic her. Optic. Optic. Og den sidste Optic der. Der er med endnu, drenge og piger. Oh. Hvad fanden? Det kan det ikke. Boom. Vi kører. LeBron James. I musik. Og det hele, som sagt, som jeg sagde før, alle kort, de ryger i ny sleeve. Bliver renset. Ny sleeve, ny toploader og teambag. LeBron James igen. Og alle de gamle toploaders her, dem jeg smider dem selvfølgelig ikke ud. Jeg bruger dem til, at, når jeg sælger kort. Så får beskyttelse. Så ryger de med der. I Flux. Flux. LeBron James. Og her igen. Stairmasters. Bits. LeBron James. Panini. Bum bum. Og så åbner vi næste. Så lige ind i kamera, dejligt. Give and go med LeBron James. LeBron. Bør ikke engang sige det. Lille select igen her. Bare det fedt. Boom. Select company med LeBron. Boom. My house, det kender vi. En air defense med LeBron. Optic. Lille pink eller lysrød, eller hvad den hedder. World of Sports. LeBron James. Det er for Upper Deck. 2011. Lille smule old school. Og kører vi igen noget Upper Deck. Ej, det er ikke den bedste kval. Men kan vi lige se den. Ja, kan vi ikke helt se. LeBron James igen. Bowman. Fra 2007. Og en Primetime. Nej. Prime et eller andet. Nå, fedt. Videre. Og skal vi se her.
Var det alt LeBron? Skal vi lige se. Det tror jeg næsten, det var. Vi prøver lige at køre videre her. Whoop. Jeg tager lige basket færdig her. Så bagefter så slutter vi af med fodbold. Første her, Lonzo Ball. En Flux. Bare noget base her. Ikke noget extreme. Og Eric. Base. Ikke noget vildt. Kør videre. Der er lidt fodbold her også. Der var lidt mere LeBron James. Skal vi se. Venter vi lige med... Der. LeBron James i Select 23. Boom. Yes. Vi kører videre. En jar i Select. Ja Morant. Vi ser de her card savers. De kan også godt stå der. De kan faktisk godt stå der. Det er rigtig godt mellemrum der mellem her. Nå, vi kører. Jeg tror, vi er næsten igennem alt LeBron nu. Sådan noget Luka Doncic. Oh, og så uden toploader. Det er ikke så fedt. Luka, base. Luka igen. Boom. Videre. Jeg tror, vi er igennem. Hov, oh, ryster lidt til kameraet. Tror jeg igennem alt for NBA. Nu går vi over til basket. Nej, ikke. Går vi over til fodbold, undskyld. Der er lidt blandet her, så kører vi lige. Christian Eriksen. Pitch Black. Nummereret 25 ud af 135. 25. Christian Eriksen. Et fedt design. Kører igen. Så en pink musik. Christian Eriksen. Boom. En gang base. Optik. Christian Eriksen. Jeg kan næsten engang sige hans navn. Musik. Den mener jeg, jeg købte en del af. Det er en, hvad er det, en silver, den her? Hvis jeg ikke tager helt fejl. Silver. Pink igen. Musik. Prism. Ja, yeah, vi kører videre. Musik igen. Whoop, der kommer der lidt. Hvor der kommer lidt dubletter nu. Kiwi. Plastik. Musik. Eriksen. Og en Prism igen. Yes. Her. Mega sprødt kort. Select med Christian Eriksen. Det tjekker ned. Den er nummereret. Yes. 65 ud af 149. Mega sprødt design. Og farver, der er på her. Christian Eriksen. Så. Og der kommer også en her, der ikke er nummereret. Skal vi se. Nogenlunde den samme. Den er også nummereret. Undskyld. Det er den samme igen. Hvad ved jeg at sige? 109 ud af 149. 109 ud af 149. Mega sprødt gold. Det er ligesom LeBron. Ja, vi kan videre. Musik. Det er noget gold version. Musik igen. Bum, Eriksen. Og fedt, der man valgt at smide to ind i en. Det kan man også. Vi videre. Og her. Jeg er ikke helt skarp i dem her, skal jeg være ærlig at sige. To ind så. Yes. Og en pink igen. Pink lady, hvad ved jeg at sige. Bum. Og en blå version. Eriksen. Der er nummereret også, for filen.
Hvad står der der? 38 ud af 99. Fedt kort. Så kører vi videre her. Der er en del Eriksen kort her. Jeg skal nok prøve at gøre det lidt hurtigt. Her. Christian Eriksen i slægt. Det er bare uden, uden beskæring, som de andre kort her. Jeg lige vist før her. Bop, bop, bop. Skal vi se. Og nu er det væk. Fedt. Kør videre. Eriksen, musik. Og der er en gold igen. Er det sådan noget gold splash eller noget? Og er den, den røde version? Rød eller pink version? I select Eriksen. Og nummereret 55 ud af 65. Christian Eriksen. Fedt. Og igen noget gold. Gold version. Gold. Og en lille grønning. Bum. Kør. Der er også flere her, skal jeg se. Prøv lige. Grøn igen. Musik. Og en ganske almindelig. Bum. Vi lige gøre det. Jeg er næsten ved at være der. Det var fedt, I gider at kigge med. Der er en bunke med, jeg tror, jeg købt 11 af dem her. 11 eller 12. Med henblik på at se, om jeg kan få en god kvalitet i nogle af dem. Med henblik på grading. Så skal vi se, hvordan de er pakket. Man har simpelthen smidt ind i. Løst. Fedt. Fedt. Og kommer der en bunke her også. Musik igen. Christian Eriksen. Og Eriksen igen. Uft, skal jeg ikke gøre så meget ud af. Skal jeg ikke spille tiden på. Boom. Eriksen. Og bum bum bum. Det kan sgu godt være, at jeg kører flere end 11. Skal vi se. Jeg tager sikkert, der er en hel bunke her med dem. Det er altid noget, de er i sleeves. Ja. Der er simpelthen... Der skal lige nørdes lidt og se, hvad der skal sendes ind. Hvad ved jeg at sige? Og... Så skal vi væk fra... Den lille basekort der. To Eriksen. Den ene, det er noget... Hvad er det? Er det noget silver eller rød eller noget i den stil? Kontra den der. Så skal vi se, om de er nummereret. Ingen nummerering, nej. Med fede kort at gøre. Fedt. Og kommer der noget jersey-agtigt spillertrøje. Den er nummereret 50 ud af 50. Kan vi tjekke det ud? 50 ud af 50. Christian Eriksen. En Volcanic Material. Og meget fedt, fedt kort. Med lidt spillertrøje der af vores kære Christian. Fedt, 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 fedt. Fedt. 50 ud af 50. Nu kører vi, jeg kan mærke, at vi kører sidste omgang kort for den her gang. Drenge og piger. Skal vi lige køre en grøn musik? Og så almindelig base. Gold splash-agtigt eller andet. Pink. Christian Eriksen. Og almindelig igen her. Og, der snæser lige det til Christian Kofod derude, hvis du stadig ser med. En lille Raw. Kobe Bryant. Det er fedt, jeg ikke engang kan huske, hvor mange Kobe Bryant jeg har bestilt, eller købt, vundet. Der snisser lige en af Raw ind. Vi havde dem før, til jer, der fulgte med til at starte med. Der var en 7'er, 8'er, 8'er, 8,5, begge.
Og en 8 fra PSA. Så det blev til 6. Kobe Bryant fra Second Year. Topps Chrome fra 1997. Mega sprødt kort. Mega sprødt. Hvis du spørger mig. Så det er fedt. Der. Og der er lidt mere en Christian Eriksen igen. Pink. Og så tror jeg sgu det, undskyld jeg bander, sidste kort i dag. Det er en Luka Doncic Silver. Yes. Jamen det er umiddelbart alt herfra. Skal vi se hvad der er hernede. Åh, der er lidt noget Made in China. Fedt. Jamen det var alt herfra. 14 kilo kort. Fra André, basketkort.dk. Det var fedt, I gad at kigge med. Og jeg synes faktisk umiddelbart, så er det en rigtig fed og lækker kvalitet af XL Storage Case, som Ship My Cards har. Den kan godt virke lidt herude. Med peger her. Den kan godt virke lidt billig herude. Men altså, jeg kan godt lide den udskæring der hernede. Det passer lige præcis med, at du kan smide en toploader ned her med en teambag og en slap, så du kan faktisk have det hele her i. Sådan der, ikke? Og samtidig luk. Lukker man her siden og åbner. Bum. Man kan også få den her version i tre rækker. Jeg tror også, man kan få en version kun med en række. Jeg tog selvfølgelig den store, så der er plads til... Jeg ved sgu ikke engang, hvor mange... Hvor meget der er plads til. Det finder jeg ud af. Men tak, fordi I gad at kigge med. Jeg er ikke helt færdig. Jeg vender tilbage i en af påskedagene her med... Skal jeg lige prøve at vise den her? Til jer, der fulgte med. Jeg købte tre bokse af de her Mega Mystery Power Box. Det er lidt... jeg ved ikke, hvad det er. Jeg er måske lidt billigt, jeg ved det ikke. Jeg tror, at jeg har givet 11-1200 for de her pakker her. Og så kan man være heldig at trække noget lækkert. Jeg har set på YouTube, at de fleste, der trækker noget, det er måske ikke det fedeste, de trækker. Men det er meget sjovt at åbne. Der er nogle old school. 5 factory sealed packs. Altså 5 forskellige random pakker. Basketball pakker indeni. Og baseball også, mener jeg. Nej, det er kun basketball, undskyld. Så, og så er der et graded kort. Og de der graded kort, det kan blandt andet være... Det kan være sådan nogle her. Fra, med Michael Jordan fra BCG. BCCG 10'er. Men ja, jeg skal nok se til, når jeg åbner det. Stille og roligt, så kan vi lige åbne det sammen og gå live der. Så det var umiddelbart alt herfra. Fra André fra basketkort.dk. Tak fordi I gad at kigge med. Hvis der er noget, der er interesseret, I er interesseret i, må I se til. Men det er primært til egen PC, det her, skal være ærlig at sige. Så fedt, I gad at kigge med. Vi ses derude, og god påske. Hej!